Når vi leger mor og far og børn, øver vi os i sociale relationer og forbereder os på at navigere i hierarkier og forhandle positioner. Når jeg gynger, udvikler jeg ikke kun min fysiske koordination, men også min forståelse for tyngdekraftens principper. Når vi leger sækkevognsræs, udfordrer vi ikke kun vores balance og risikostyring, men vi kultiverer også vores innovationsevne ved at se nye potentialer i hverdagsobjekter. Når jeg bygger med disse klodser, forbedrer jeg min finmotorik og min øjehånd. Godt! Min øje-hånd-koordination. Og desuden får jeg også en basal forståelse for ingeniørarbejde. Er det replikken for svær? Eller? Jeg kan ikke forstå, hvad det betyder. Jamen, det gør ikke så meget, at du ikke forstår det. Du skal bare sige det. Okay? Børn kan og skal ikke forsvare deres egen leg. Derfor findes Playful Learning. Vi er et fællesskab, der arbejder for at give leg mere plads i børn og unges hverdag. Du kommer på tynd is, altså som voksen, fordi at det, du har lært og har fået tillært, hvad der er rigtigt og forkert, det gælder jo ikke i en leg. Vi vil gerne booste legen i Transformeren i vores institution. Legen er heldigvis kommet tilbage i de pædagogiske læreplansemner. Og jeg tænker, når man igennem lege får styr på sine sociale kompetencer, så er man klar til læring videre senere hen i skolen for eksempel. Vi har kigget på forskellige rum, og en af vores rum er jo en bus, fordi vi er en udflytterbørnehave. Og busturen kan være lang og kedeligt, og vi kan selvfølgelig læse historier, men vi kigger lidt på det, hvordan kan vi gøre det endnu sjovere og legende at sidde i bussen. Så vi opfandt discobussen, hvor der er en rød løber, og børnene får billet, og de får en krans på, og så inde i bussen er der pyntet op. Og så er der discobus, man må danse selvfølgelig siddende og fastspændt. Så laver vi stopdans, eller ja, op med armene. Altså, der er jo ingen idé, der er skør nok efterhånden. Og jeg kan godt lide at kigge på vores hverdag og kigge på børnene, hvad de er interesseret i. Og finde ud af, okay, hvordan kan vi gøre vores hverdag endnu sjovere, og hvordan kan vi knytte os til hinanden endnu mere igennem leg. Legen styrker barnets udvikling i den grad, fordi børnene er i verden igennem legen. Og legen hjælper børnene med at udvikle deres sociale kompetencer. De lærer at løse konflikter, de lærer at forhandle, og de lærer også fejl i legen. Og det er jo en eksperimenterende tilgang til verden, som også er vigtigt, når man skal opfinde noget, for eksempel. Jeg har i hvert fald rykket med mine egne grænser, hvordan jeg ser på legen, og hvad jeg tør at være med til, og hvad jeg tør præsentere børnene for. Så jeg har fået et meget bredere spektrum af, hvad leg betyder. Det er vigtigt at have fokus på leg i den pædagogiske praksis, fordi at vi ved, at i legen favner vi det hele menneske. Der har i en årrække været et stærkt fokus på læring og læringsmål, og på den måde en slags reduktion af den måde, vi har kigget på børnene på. Med legen, der kalder vi altså dannelsesperspektiver frem, og vi håber på, at vi med legen kan genvinde de vigtige dimensioner for den pædagogiske praksis. Vi ved, at når børnene kommer ind i skolen, så er de sultne efter at vide noget, og vi ved, at når de går ud af skolen, så er der 20%, der er skoletrætte. Når vi tænker, at legende tilgangen kan være en mulighed for at imødekomme den problemstilling, så handler det om, at i legen er man nysgerrig, intens interesseret i det, man er sammen om, og man har bare lyst til, at det skal blive ved. Og det er det, vi ønsker, at skolen også skal være for børn og unge. Vi ved, at en diversitet i legemuligheder betyder
flere deltagelsesmuligheder for flere børn. Vi ved også fra forskning, at er børn med i leg, så betyder det også, at de oplever sig som en del af fællesskabet. Og det at være en del af fællesskabet er en del af det at have et godt børneliv. Leg og læringssammenhæng, det er jo, hvad kan man sige, hjernens foretrukne måde at lære på, leg. Vi gør det som små børn helt automatisk, og uden at der er nogen, der fortæller os, så leger vi os til den læring, til de udfylde de ønsker og behov, vi har. I en undervisningssammenhæng, der er legens styrker, at det er problemløsende. En leg ønsker at komme frem af, en leg ønsker at gøre noget. Så der er vi rigtig godt i gang med et godt anslag, med en god start. Så er vi enige om, at vi fælles gerne vil noget. Vi vil fælles gerne fremad. Vi tillader, at vi har forskellige svar på problemstillingen, og vi arbejder derigennem også med mening. Jeg var inde som co-teacher inde i en dansk undervisning i 9. klasse. Vi havde nationalromantikken, og vi havde billedanalyse. Det kunne nok ikke blive fjernere for en stor del af eleverne, men det vi legede ind med at give det stumme tale. Pludselig skulle de sætte ord på, hvad træet stod og tænkte på det her, i det her billede, eller hunden, eller den gamle mand. Ved at anvende og give mulighed for, nu brugte vi teknologi, men det der med at tænke ind i, give det stumme liv og stemme, det gav jo en helt anden oplevelse op. Der var utilsigtet læring for os og for dem. Der var altså ting, vi ikke selv havde set i vores planlægningsfase, og som eleverne sagde, jeg kan huske det nu til senere, fordi det var sjovt. Som underviser er det langt mere interessant et eller andet sted. Selvfølgelig er det rart, og genkendelighed er en god ting en gang imellem. Men når meget af ens undervisning er uforudsigelig, og man tillader det uforudsigelige, så er det også spændende at komme på arbejde dag efter dag og køre de samme tematikker, køre det samme, curriculum. Så nej, for mig er det befriende, fordi jeg også får lov til at lege med og blive nysgerrig og udfordret. Det er dem, der lærer, og jeg bliver inspireret og klogere til næste gang.